Vi ser, hun kan. Men hvis du har maden, Maren. Ja, det bliver helt forvirrende, hvad vi der vejen for pludselig. Hvis du tager maden, så tror jeg, at vi godt kan hente en anden ting. Ja, men det er fint. Ikke forstyrre hende. Koncentrer sig helt vildt meget. Og kan du få armen over, dommer? Eller hænger den anden for langt væk? Den skal jeg ikke have med. Nej. Jeg vil gerne have den ud. Hvad var det? Ej, hvor sjovt. Hvad var det? Jeg synes, jeg har flere ting med hjem, end jeg havde med ud. Men altså, hvis I falder over noget, der er mit, det ved I det jo. Yes. Så er det jo bare med på lørdag, ikke? Ja, nu er det højre hånd, der arbejder med Marie. Er det det? Ja. Og det er jo godt. Også i den grad. Nu er der ikke noget at være så venstreorienteret hele tiden. Ej, hvor hun koncentrerer sig, hva'? Ja, det kan jeg godt se. Se der. Ej, hvor du dygtig, skat. Og så kigger du lige lidt på hånden. Var det den, der gjorde det? Ja, det var det samme. Det var virkelig smart. Ja. Ej, sjovt. Er der også en over på den anden side? Ja, der er også en over på den anden side. Hvor du dygtig. Ja, hvor søren da. Og du måske nå den der også. Ja. Hold da op. Hov på en gang. To er på du en altså gang. dygtig, Dagmar, hva'? Godt dygtig. Du to på en gang. Ja. Ja, det bliver hårdt. Hvor mener du? Ja, det gør det.